Hej, vi skal tale lidt om opsparing. Man kan spare op på forskellige måder. Man kan jo spare op ved at sætte et beløb ind på en konto, og så bare lade det stå og få tilskrevne renter. Det kalder man for en ganske almindelig opsparing. Så kan man også spare op på det, man kalder for en annuitetsopsparing. Annuitetsopsparing, det der ligger i ordet annuitet, det er, at der bliver tilført et nyt beløb. Det kan være en gang om året, eller det kan være en gang hver halve år. Det ligger i, at så bliver der tilført det samme beløb hver termin. I det her tilfælde vil vi prøve at se på den her opgave 18, der er på side 84 i Multi-9-bogen. Der har vi Emilie, der bliver født i 2002. Der opretter hendes forældre en børneopsparing. Der bliver hvert år på hendes fødselsdag sat 2500 kroner ind på kontoen til en årlig rente på 3,5%. Den første indbetaling er den dag, hvor Emilie bliver født. Vi skal forsøge at lave et regneark, der viser, hvordan saldoen udvikler sig. Jeg har været lidt i gang her, 20-startet lidt. Jeg har lavet en celle her, hvor der står, at der bliver sat 2500 kroner ind hvert år, og rentesatsen er på 3,5%. Så skal vi ellers have udfyldt det her skema her. I år 2002, der bliver Emilie født. Der er ikke nogen penge. Der bliver ikke sat nogen rente ind, fordi der er jo ikke stået nogen penge før. Men der bliver indbetalt 2500 kroner, og det bliver jo indbetalt hvert år. For at få de beløb ind her, skriver jeg 2500 kroner. Det vil sige, det er det beløb, der står i den her celle B5, der bliver indsat her, og det kan vi også se heroppe. Det beløb, det skal jeg jo have sat ind hver eneste år. Det vil sige, at jeg skal egentlig trække det samme beløb hele vejen ned. For at det kan lade sig gøre, så skal jeg have cellen B5 låst fast, og det gør jeg ved at sætte et dollartegn foran B og foran 5. Så er den låst fast. Det vil sige, at når jeg trækker ned her, så vil den altid kopiere det, der står i celle B5. Sådan. Det er altså det beløb, der bliver sat ind hver eneste år. Nu skal vi så have fundet ud af, hvad saldoen er efter det første år. Jamen der er saldoen nødvendigvis det beløb, de her to beløb lagt sammen, og eftersom der ikke var nogen rente tilskrevet, så siger vi bare lige med, altså det er det her rentebeløbet plus indbetalingsbeløbet. Bum. Så det er stadigvæk 2500 kroner. Nå, efter det første år bliver der så tilskrevet 3,5% i rente. Det vil sige, at vi skal have taget 3,5% af 2.500 kroner. Det gør vi ved at sige lige med det saldobeløb, der står, gange med procentsatsen. Det vil sige, at der bliver tilskrevet 87,5% i rente, eller 87,5 kroner i rente. Den nye saldo, nu bliver der så sat yderligere 2.500 kroner ind. Det vil sige, at den nye saldo er jo den gamle saldo, der stod før, plus de renter, der bliver tilskrevet, plus det beløb, der bliver sat ind, da hun fylder over. Så efter når hun er blevet 1 år gammel, så står der altså 5.087,5. Og så kan vi blive ved. Hvis nu skal vi finde ud af, hvad får hun nu i rente af 5.087,5? Jamen så siger vi jo igen, som vi gjorde før, den nye saldo gange med procentsatsen. Bum. Sådan. Vi skal jo altid tage procentsatsen, den der står her i celle B6. Det vil sige, at vi skal også lige have låst den fast. Fordi lige om lidt, så vil vi nemlig kopiere formlerne ned. Og det gør vi også lige her. Vi låser den lige fast. Det er altså dollartegnet, og på min computer der er det alt GR, altså 4-tasten. Sådan. Nu skal vi så finde ud af, hvad der står i år 2004. Jamen det må så være beløbet, der stod her før, plus den tilskrevne rente, plus det nyindsatte beløb.
Godt. Nu har vi i hvert fald lavet de første par år her, og nu vil jeg prøve at trække ned i den her formel her, og se om regnearket kan finde ud af at generere sig selv. Prøv lige at trække ned her. Så skal vi også trække formlen ned her. Den her. Renteformlen, sådan. Nu kan vi så se her, at tallet har udviklet sig voldsomt. Spørgsmålet er, om vi har lavet rigtigt. Vi kan jo altid gå tilbage til opgaven i bogen, fordi der havde de jo hjulpet os lidt. Det vil sige, at i år 2006 skulle der stå 13.406,16 kroner. I år 2006 har vi også 13.406,16 kroner. Så det er ikke helt skævt. Så nu vil vi altså lave en regnearksformel, hvor vi kan se, hvordan saldoen udvikler sig. Det, der er vigtigt i det her tilfælde, det er, at vi husker at låse den celle, vi skal bruge, låser den fast. Og i det her tilfælde er det jo, når vi har med renten at gøre, så er det jo den celle, hvor selve procentsatsen står i. Læg mærke til, at jeg har skrevet 3,5% heri, og der har jeg jo brugt den her procentknap heroppe. Jeg har først klikket på feltet, og så trykket på procent. Så laver den selv om til procent. Det samme med det heroppe, der står der egentlig bare 2500 i cellen, men jeg har lavet det til at være kroner. Så det skal I bruge, de her kroner og procentfelter. Her er den samme indbetaling hvert år, har jeg også låst fast i celle B5, og det har jeg altså gjort ved at låse den fast med dollartegn foran bogstavet og dollartegn foran tallet. Og hvad kan vi så bruge det til? Jo, hvis vi lige går tilbage til opgaven, så vil vi jo kunne se her, at vi blandt andet skulle fremstille regneark, hvor vi kan undersøge, hvor mange penge Emilie har på sin børneopsparing, når hun bliver 18 år. Hvis hun er født i 2002, så skal vi hen til 2020, hvor hun er 18 år gammel. Og så kan vi se her, at når hun bliver 18 år, så står der altså 65.892 kroner og 95 øre. Så det er altså sådan, man laver en regnearkstabel-skema over en annuitetsopsparing. God fornøjelse.